Jeg speedrunner lige i horror. Fast. Er du klar, jeg speedrunner den? Jeg er fucking god til det her. Så det, sæt det ind på CapCut. Og så skal man finde rigtig disturbing footage, og så bum, så er der en video. Jeg tror lige, at jeg kommer til nej, jeg har virkelig ikke mere noget til det uncensored. Uncensored FNAF, bro. Whoa. You shit disturbing crap, bro. Det der horror der. Ja, analog horror. Digital horror er en ny ting. Jo, bro, det jeg vil hellere have analog horror, så det er endnu værre.